goddag alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny unboxing video. Jeg har næsten lige unboxet et GoPro HD Hero 3 Plus, og i dag skal vi unboxe noget til det, som jeg har været ude at købe, eller jeg har faktisk købt den her, købt det her hjemme, og så har jeg så fået det leveret, som I kan se her. Det er nemlig en sugekop. Det hedder en suction cup, tror jeg det hedder på engelsk eller sådan noget. Som kan bruges til at montere på alt. Du kan montere dem på biler og alt med bare en overflade. Så kan du montere dem på en rode og alt muligt spændende, så du får nogle nice shots til dit GoPro. Så der sad sådan en, hvor der stod adresse og sådan noget på. I kan se, der er stadig lidt af den der. Så den har jeg lige hurtigt fjernet, så I ikke kan se min adresse og kan finde mig. Men jeg tror det er lige til. Bare pas på, at vi ikke smadrer den sådan. Jeg tror faktisk, vi starter herude i siden. Sådan der. Så vender vi ned om her. Og så cutter vi her. Sådan der. Og så i midten her. Skal man gøre det på sådan en fancy måde? Sådan der. Er vi klar? Der ligger lige noget papir. Vi kigger lige hurtigt, ser om det er noget, hvor der står adresse på. Det er det. Det kan jeg se her. Men det tror jeg lige, vi gemmer lidt. Og her er den så. Ikke det store. De er ikke så spændende. Eller det kan det måske være. Men så ser den ud. Lad os lige få noget mere fokus her. Sådan der. Og egentlig vil jeg... Hvordan fanden skal man åbne den der? Du kan se her, så kan man... Sådan der monterer man den. Pisse smart. Men jeg ved ikke, om der er sådan en speciel måde, man skal åbne den på. Om den overhovedet kan blive åbnet sådan, uden at smadre den fuldstændig. Jeg tror jeg sgu ikke, du. Så jeg tror bare, vi skal... Jeg tror sgu, vi bruger min saks i stedet for. Sådan en her også med. Og så klipper vi bare sådan her. Jeg kan se, hvad jeg laver. Sådan. Kæft, mand. Sådan der, tak. Så kan jeg simpelthen... Hold kæft, mand. Hvor jeg er bare god til det her. Det er det helt... nu falder det også. For helvede. Nå, det vi har her, det er nogle forskellige mounts. Og vi har en fin lille pose. Eller sådan en... Ja, det er sgu da lækker, hva'? Så kan man lige putte den der sugekop her ned, hvis man skal på ferie eller hvad. Og der er, hvor der står suction cup, og så er lige GoPro logo her. Så fint som det kan blive. Og så har vi havde nogle to mounts her. Det ved jeg ikke lige sådan... Hvad forskellen er, men det er jo sådan noget, jeg skal finde ud af at lege med. Og så har vi en form for arm, som man kan montere på. Så den bliver lidt længere. Til hvis du skal lave nogle forskellige shots, det kommer lidt an på, hvad for nogle vinkler og sådan noget, du gerne vil have. Og så har vi selvfølgelig selve sugekoppen. Den er her. Den er mega nice. Der ser jeg nogle af jer, der tænker, det holder sgu da ikke. Hvordan fanden kan den sidde på en bil, hvis man kører sådan... Over 100 km i timen, og det kan den sgu godt. Det kan da godt, det er hurtigt på testen her. Og det gør sådan, så der ikke er sådan noget skidt på. Det man skulle gøre, er, at man skulle gøre sådan der. Vi skal nok lige have den i fokus først. Nu har jeg ikke prøvet det her før, så hvis jeg er lidt noob, men de siger, at man først skal presse ned. Prøv at vente. Det er sgu da besværligt, det. Måske lige den her lidt. Okay, først skulle man presse ned. Push. Og skulle man... Jeg ved sgu da ikke, hvordan man skal gøre det her. Kan det være? Det ved jeg sgu ikke. Nå, det var sådan der. Okay, og så... Så er den altså monteret. Hov, hvad sagde den? Jeg skal lige gøre det ovnen først. Nej, det var sådan der. Altså, hvis I kan se det, så ryster jeg hele mit bord. Så den skal nok... Ja, den sidder fandme godt fast. Og så skal man gøre det, man skal gøre sådan der. Pum. Og så kan man hive op, så sidder der sådan en lille ting der, som I kan se. Sådan der. Hold kæft, den virker sgu godt. Og sindssygt, den er stærk. Det ser man så også i går. Men det var sådan en lille, fin, hurtig unboxing af den her nice sugekop. Der vil komme nogle nice videoer i fremtiden med det her.
Nu ved jeg ikke, hvornår den her video vil komme ud, men der går nok lige nu lang tid, så den kommer ud. Det ved jeg ikke. Men der følger en masse monteringsting med, som man så kan sidde og lege med og hygge sig med det. Og ja, det var sådan det, jeg havde. Det, man skal gøre, det er, at man skal gøre sådan her, tror jeg. Og så skal man lade den der ud. Bum, så kan man tage den her af. Så den der, og så kan man sætte den her på. Det kommer an på, hvordan du vil ligesom have det, ikke? Sådan der. Det var sgu da besværligt, hvorfor er den ikke helt den? Ja, den ikke sidder ordentligt, sådan der. Og så kan man så... Jeg kan overhovedet se, hvad jeg laver det, fordi jeg sidder lige og prøver at se, om jeg kan finde ud af det her. Det er sgu nok en anden en, man skal bruge eller sådan noget. Nå, det ved jeg ikke, eller hvad? Ej, det er fordi, den ikke er helt anden. Sådan der. Der kom den. Det er sgu ikke helt særlig god til det her. Sådan der. Det er jo så, hvordan man ligesom vil have selve shotet skal være, eller vinklen skal være. Det er så det, der følger alt muligt grej med her. Og ja, det er fedt, der følger en pose med til den. Så kan man lige gøre sådan her. Bum. Og så kan man bare putte den ned her. Hvis jeg så kan finde ud af det. Det er hvis man skal på ferie eller et andet. Eller man kan også putte andre monteringsgrej ned den her. Man kan også putte den her. Man kan også putte sit GoPro derned. Man kan... Fanden med putte meget ned. Det er jo fedt at have sådan noget med. Det er bare, altså der kan aldrig følge for lidt med af ting. Jeg elsker når der følger sådan nogle nice ting med her. Men det var sådan en unboxing af den her sugekop her. Det lyder rimelig sygt, sugekop. Så ja, jeg håber I nød unboxingen. Den er pænt kort, tror jeg. Men ja, I må have en god dag. Og indtil næste gang, hej hej.